Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag, der skal vi starte for sådan set tredje gang, men vi skal starte en serie, hvor vi simpelthen går igennem hver eneste hero i Hero Gallery. Og vi starter simpelthen med Anna. Der er ikke noget bedre end en video, der starter i Hero Gallery, så ved man bare, at den er dårlig. Prøv at se, jeg kan ikke engang snakke. Okay, vi starter med Anna, går videre til Ashe, Bastion. I har simpelthen 29 episoder liggende foran. Jeg er snart 30. Inden vi er færdige med den her, så er der i hvert fald 30. Fordi den næste hero er langt væk, men ikke langt nok væk. Så altså, om det, hvad han hedder, hvem det er, eller, det ved vi sådan set ikke. Men jeg ved bare, at der kommer en ny hero, inden vi når ned til Senyata. Men vi er simpelthen nået til Anna, og Anna, det er simpelthen hende, vi skal sidde til at spille her i Quick Play. Så hver eneste episode, jamen det går simpelt ud på én karakter, og kun én. Simpelt et game, hvor jeg viser noget gameplay fra den her ene person. Og så skal I selvfølgelig vise jer support for den her serie. Kan den ramme, lad os sige, 15 likes? Er 15 likes muligt? 15 likes på den her serie, og den fortsætter til at vi når til Senyata. Vi skal selvfølgelig holde den. Måske sætter vi et nyt mål. I don't know. Men vi går der til, når vi kommer ind i et game. Og vi starter simpelthen med at skulle spille Anna på Busan. Et sydkoreansk map. Control point. Så det bliver jo interessant. Jeg er level 50. Sådan. Skide godt. Der er stadigvæk langt op til det, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have diamant og sølv på trættet. Eller diamant og plat på trættet. Det allernyeste på træt, men det er level 1000, nej, 2000 et eller andet. Og det er jeg godt nok langt fra. Ja, 2000 et eller andet. Hold da op, mand. Der er langt op. Men vi skal selvfølgelig nå det op en eller anden dag. Ej, jeg er tilfreds med Misu, han har det, jeg vil være tilfreds med. Hold da op, mand. Det er flot. Det er flot. Det er skide flot. Det er så flot. Det kan jeg godt lide. Men jeg skal først lige igennem sølv og guld først, før jeg får den der. Og så efter den der, så får man simpelthen det sejeste. Og så er det bare at vente til, at de adder nogle nye. Men ja, vi er simpelthen level 950. 950, det tror jeg, det passer. Og nu skal vi simpelthen til at spille noget andre her på Busan. Det bliver selvfølgelig meget interessant. Går jeg DPS stilen eller hvad gør jeg? Det er spørgsmålet. Alright. Kree? Nej, okay. Prøv at se nu. Jeg ved nemlig, at der er nogen, der ser med, som ikke skal se mine lorte skills. Okay, så dårlig er jeg godt nok heller ikke. Jeg tror, jeg kan reste den der. Så. Hey. Hey. Hey, Doom. Kan du så komme væk herfra? Hey, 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 hey. Jeg kan ikke heal jer alle sammen. Alright. Jeg har lige spillet med omvendte control, så det er nok derfor, at jeg er lidt fucked. Lille smule. Fordi jeg laver samme video, som i går. Jeg laver videoen på samme dag, som i går. Nemlig den med omvendt map og controls og hele pisset. Så det var fantastisk. Jeg tror stadigvæk, jeg er lidt off. Jeg skal nok spille en lille smule normalt, inden jeg går ind i en competitive. Det er i hvert fald helt sikkert. Okay, hvad kan vi her som Anna? Delvis så den her serie sådan set også til jer, der er nye. Hvis I altså kan følge med. Det er så spørgsmål. Men det er også til nye folk, der ikke kender de forskellige karakterer. Måske gerne vil prøve en ny. Så kan I se, hvad man kan med de forskellige karakterer her. Okay. Rik. Det er ikke så godt det der. Kom her. Du sover igen simpelthen. Sådan. Haha, Brik. Åh, det er godt. Det er godt, Brik. Skide godt. Du kan ikke heale Roadhog. Ha. Sådan. Det er fordi hun har en granat, der enten booster allies healing, eller gør at modstanderne ikke kan heal. Og det er selvfølgelig super fedt. Hvis vi kaster den på en teammate, så som ham lige her,
så bliver vi gule. Men det betyder så, at vi får boost i healing. Så det er selvfølgelig super fedt. Det vil vi gerne have. Ekstra healing. Jeg kan ikke huske, om det er 30% eller 50%. Men er de tal, de burde jeg have i orden, men det har jeg ikke. Hey, du skal ikke heal. Sådan der. Anna, hun healer selvfølgelig, hvis I ikke allerede har opdaget det. Selvfølgelig ved at skyde sine teammates. Den er selvfølgelig sund af en eller anden grund. Kanyler direkte i ansigtet. Det er selvfølgelig sundt for vores teammates og usundt for modstanderne. Ikke spørg hvordan. Men sådan er det jo. Jeg skulle ikke have wasted den. Hey, Brik, jeg vil også gerne have armor. Au. Hey, Brik. Du reddede mig. Nej. God damn it. Okay. Nu skal vi nok til at tage os sammen her. Vi har virkelig dårlig healing. Det er fordi, vi går efter at være DPS. Det skal vi stoppe med. Okay. Lad os heal vores hold. Lad os få vores hold til at tage os sammen. Hey. Kan du så lige tage dig sammen her? Det er også fordi, vi har 3 supports. Det har jeg ikke engang lagt mærke til. Eller det har jeg ikke tænkt over, så... Jeg har selvfølgelig lagt mærke til det. No. Gå ind på punktet. Du gik ind foran, din bøv! No. Det var ikke dig, der skulle have den, okay. Hey. Så står vi lige her og danser rundt om punktet. Det var ikke Hanzo, der skulle have den, mand. Jeg skulle bare give den, inden jeg døde, men jeg døde ikke engang. Det var fantastisk. Hey, Bob. Bob, lad nu være. Bob, du er en venlig sjæl, der ikke kunne gøre nogen som helst noget for træet. Lige præcis. Vi fik punktet. Skide godt. Okay, nu tager vi os sammen. Vi tager os sammen nu. Fordi folk, de kan godt lide den her serie. De kan godt... Eller, det plejer de kunne. Jeg ved ikke, om de slet ikke kan. Men vi skal i hvert fald gennem hver eneste hero. Og det bliver selvfølgelig interessant. Jeg er så billedet lige nu. Er du sindssyg? Hey! Alright. Jeg rammer hele tiden. Jeg spiller aldrig det her map. Det sagde jeg også sidst. Men altså... Det her map, det er så dog det nyeste. Og så meget Overwatch har jeg heller ikke spillet siden. Fordi jeg har jo haft min lille pause. Kan I tænke på? Jeg har haft min lille pause fra det her spil. Alright. Anna, dø! Sådan, kast en granat ned i jorden, og så ellers bare stå og spille smart. Sådan, her har vi holdet bag os. Hold kæft, hvor ser det godt ud. Kaboom. Sådan. Okay, det var rundt 1 ud af potentielt 3. Men ja, det er bedst ud af 3. Så hvis vi får endnu et win, jamen så har de tabt. Lad os se her, hvad vi kan. Okay, let's go. Op, ned, til side. Op, hen, ned. Ja. Nej, Okay, wow. Nå, jeg kan ikke følge med. Ja, han sagde noget koreansk, jeg forstår det ikke. Okay. Hvor er det dem, der spiller Lucio Ball? Der! Det er genialt. Der er nogen, der spiller Lucio Ball på arkaden, det er så genialt. Åh ja. Jeg kan godt lide mappet. Jeg spiller bare ikke så tit, så jeg kender det ikke. Wow. De er deres egen Blizzard Entertainment. Fedt. Okay. De har ikke en Widow, vel? De har en Ashe. Basically det samme. Hey, Hammond. Tag dig lige en lille lure. Okay, der er ikke nogen, der gider at tage sig af Hammond. Det er også i orden. Det er også helt i orden. Hvor er han? Der. Sov igen. Så sover vi, Hammond. Sådan. Hey, Saya. Du er stor, dejlig kvinde. Please, hold dig væk fra mig. Kaster vi lige den her ned. Fik vi nogen? Nope. Alright. Hey. Kan du ikke lige gøre det igen? Uden at blive healed. Nå, okay, er han død? Sådan. Overkald. Skide godt. Hey, kom. Damn, det var tæt på.
fyrer vi lige sådan her ned. Og vi fyrer den her ned. Og vi kaster ikke langt nok, fordi jeg er lort. Alright. Jeg ved godt, du har brug for healing, altså. Nå, men hvis I ikke opdagede det, fordi jeg var panisk den ene gang der. Jamen, Annas Ultimate, jamen det er simpelthen et nano boost. Jeg kan ikke huske, hvad nano det er på dansk, men det er sgu noget, der findes. Bare ikke lige så ekstremt, vel? Men det er noget, der bruges medicin-agtigt. Simpelthen til at booste dig. Men selvfølgelig ikke i det til. Hey, jeg stopper hans ult. Sådan. Skide godt. Alright. Men det er simpelthen noget, der booster folk. Normalt så vil det booste movement speed, men det er de så fjernet, fordi det var for OP. Beyblade metaen til jer, der er gamle. Okay. Men ellers så skader de mere, og de tager mindre skade i et stykke tid. Og det er selvfølgelig super nice. Så sover vi. Kom så, Brik. Kom så, Brik. Du kan ikke heales. Hey, hey. Oh, Bob. Nej. Nej, så er der en Junkrat, baby. God damn it. Okay. Du kan godt, McCree. Du kan godt 1v5 eller 6. Åh, gud. Det kunne du så ikke. Jeg trykkede shift, fordi jeg troede, jeg var soldier. God damn it, man. Jeg er træt. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig træt. Nej, hvor er jeg lort. Møsse, kom nu ned. Hammond sov. Nå, pis. Det kunne da have set lidt godt ud. De sidder stadig der. Mercy? Stop med at være en bronze, Mercy. Du giver mig et dårligt ryg. Okay, jeg er selv virkelig dårlig, som man kan se. Alright. Den er overhovedet tændt. Ja, den er så. Alright. Jeg skulle lige til at ramme op igen. Sådan. Kan vi få noget mere damage, Anna, her? Sådan. Skide godt. Det var simpelthen episode 1 af 29. Fedt. GG. Well played. I chatten. Vi giver vores Mercy alligevel. Vi giver vores Soldier, fordi han er reddet spil. Og vi giver vores McCree, fordi han også er reddet spil. Alright. Men kunne I godt lide den her video, så husk selvfølgelig at like. Kan vi ramme de 15 likes, eller hvad vi sigtede efter? Så den her serie kan fortsætte. Det vil være super fedt. Ellers så skriv ned i kommentarfeltet, hvad du godt kunne lide, eller hvad du ikke kunne lide ved den her video. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.